Copenhagen, people can actually ski on the roof of their power plant. Både økonomisk, økologisk og socialt bæredygtigt. Man omskaber affald til energi og varme, og så giver du den sociale infrastruktur, at det rent faktisk bliver en park. Der er nogen, der har lavet en skibakke. Hvordan i alverden bliver vi enige om det? So there are very real reasons why you don't normally put ski slopes on the roofs of power plants. Derfor man skal have flere kvindelige ledere, det viser sig. Så bliver der tænkt holistisk. Lige præcis, ikke? Det der, det er jo udvold på hele arkitekturen, ikke? Vi skal jo ikke ødelægge vores eget projekt. Så er vi sgu da dumme. Entire generations, they're gonna take that for granted. They're gonna be standing on the peak of a human-made mountain in Copenhagen, and from there, they're gonna leap and come with wild and crazy ideas.